Halløj, og velkommen til denne herstens video, hvor vi i dag spiller en challenge. Og det var noget, jeg fandt på. Der er nok andre, der lavede det også, men jeg har ikke sådan set andre lave det. Som hedder Tilted Weapon Only Challenge, eller et eller andet stil. Så vi må kun bruge de våben, som kun er tiltet. Så det vil sige, vi må bruge grå infantry. På den ene grund, at spawnen de kun der. 6 shooters, hunting rifle og double barrels. Og det var en ret svær challenge. Men det gik godt til sidst. Det endte godt. Ja, vi startede med at være mig og Fond Nagasaki, og så joinede Nufi lidt, og så fik han nok at lave challenges, og så skrev han, og så var det bare os tre igen. Ja, men I får nogle clips af det her, inden I gør det, kode kører ind i iTunes, så er jeg så bare super duper dejlige. Og så må jeg skal abonnere og like videoen, hvis jeg ikke har gjort det. 400 likes, kan vi få det? Så er I bare super dejlige. Ja, hvad er det der? Det er en revolver, det er jo ikke en 6 shooter. Jump rift, det må vi godt bruge, ikke? Åh, ja. Åh oh, nej! Åh, oh, jeg er død. Ja, det er nummer 1. Der er 6 shooteren. Har du noget våben endnu? Det har du. Ja, lige headshotet en herovre. Okay, han rammer mig med. Han er en pom. Jeg går lige ind og dumme her. Ja, du er her. Han nokker det en. Han nokker det en. Men han har en pump. Se min afstand her for nok. Ja. Er det nød? Ja, det er det nød. Er det nød? Oh no. Så team play. Åh, der er en double barrel til mig også. Det du gør, det er bare snurre rundt. Brug for hjælp. Got him. Nice. Han er stået. Gønne for the win. Lo. Var der ikke en til en til? Han er da lagen nok til os. Forvejen. Så gør du ham. Ja, det ville være trio. Ja, ja, så det passer meget godt. Det er faktisk 1, 2, 3, det giver 3. Det er rigtigt. Ej, det er uheldigt. Hallo. Godt ramt, mate. Vil jeg ikke død? Nej, han er nede. Nej. Nu er bum. Den går okay, jeg skadede sådan en double barrel, hvis man lige face. Oh my god. Ja. En shotgun aldrig reloadet. Ja, jeg havde ligget der en double barrel, så den skadede 28. Pas. Vi laver tillid only. Du må kun tage våben indenfra. Som, okay. Som kun spawner dig. Så lander et andet sted. Så er du af holdet. Og så må du ikke bruge nogle våben i andet sted, så det er uheldigt. Du må kun bruge grå infinity rifles, 6 shooters, double barrels og hunting rifles. Okay. Så det er godt, jeg du er bedst med en sniper. Nu finder en rebel. Gør, hvad du passer mig. Skal vi stemme om holdet nu, eller skal vi lige give dem en chance? Vi giver dem en chance. Så må vi se. Gør, hvad du passer mig. Lad os lade moisty boys. Der er to af dem, der har to af dem, hvis det er, de når at drikke dem. Fuck. Han er skrællet. Åh, det her, det er hovedet. Der er kun en tilbage. Han har et liv derinde. Ja. Oh. Nice. Han har et liv. Han har en for tvivl. Nå. Ja. Her er din blå pump. Hvad er der med den? Kan du få den væk? Blå pump, den fandt jeg herinde. Jamen, det skal våben, der kun må bruge herinde. Eller kun finder herinde. Af hvad? Pump kan du også finde over det hele. Det kan du ikke med... Wow. Ja. Okay, jeg tror bare, man står okay. Så tre af de våben, du kan rette rundt med, må man ikke. Så dør jeg på grund af det. Nå ja. Åh nej. Nej, men jeg blev rushet med en infantry. Ja, som du heller ikke måtte bruge, for den var grøn. Må jeg heller ikke? Hvad må jeg bruge? Det var det, vi sagde til at starte med, for helvede. Der. Ja, men der kunne blive ledning, jo. Du må bruge to hunting rifles. Infantry. Six shooters. Double barrels og hunting rifle. Jeg siger bare, hvis vi vinder det her spil, så har jeg snydt. Sådan, så er det i forfra. Hvordan er det, man vælger? Man kunne blive Budo Saki, ikke nu. Jeg kan ikke drikke minis. Min spil er bugt. Åh, nej. Hold lige, kan du skyde? Nej, jeg kan ikke skyde. Nej. Du skal reboots igen. Oh my god. Ej. Nogen, der lander bag mig og Nufi. Oh shit. Things. Yeah, I'm back.
ikke mere shotgun. Ja, yeah, det kommer der ikke, men men en bedre shotgun her. Okay, yeah. Go! Der er en her. Åh, ja tak, let's go! Hvor er det bare fantastisk. Er det, hvor er de henne? Tid? Jeg tror jeg. Okay. Go, go, go. Der kan vi komme på. Jo, kom herovre. Okay. Ikke så meget go, go, gadget. Han er heller... Hvor fanden er han henne? Mate. Han er dernede. Han er nede nede vest. Go, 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 go. Han er nok. Fantastisk. Der er en her også. Okay, han oh, ja, der er en her med en pump. Der er en med en pump her. Nej, han første bare. Go, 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 go. Thank you. Bare rolig, I got you, fam. Thank you very much. Jeg første ham. Ja. Først lige købe den. Wow. Double barrel. Gå nu væk, Nuffy. Nej, gå væk. Hallo. Jamen, Ludi, i mellemtiden. Jeg dør. Fonda, hvorfor hæver du så ikke? Oh my. Hvad er det for noget clownfiesta? Jamen, de vil loot, og så er de bare der mig dø. Jeg er ude på boogiebomber nummer. Du gik i vejen. Du skal jo kalde, at du boogiebomber, han er lige. Nej, så vil det jo ikke komme bag på ham, jo. Det er rent nok. Så hører han også. Ej, noget, der gør ondt. Hvor er den? Lige om på taget. Helt oppe. Jeg kaster sådan en. Åh nej, der kommer en til. Oh shit, der er en her på vej. Jeg kører, at jeg kaster boogiebombs, fordi min mus er lort. Jeg ramte ham ikke. Jeg prøver at ramme ham. Han går væk. Hvor er jeg boogiebomber? Oh no. Hvor er han henne? Han er oppe, han er på mig! Hvorfor? Yes, nice. Han har ramt 100, han har ramt 100, han har ramt 100. Godt nu, Fy. Nice. Stadig oppe, eller hvad? Jeg tror nu, Fy fik ham igen, ikke? Der er flere. Der er en mere her, der er en mere. Jeg ramte en med en politibil, eller en dinosaur. Der kommer en brute. Fuck! Der kommer lige anti-third party her. Han rammer også noget med den her! Han er død. Men hvordan når? Six-shooteren, den skyder jo bevidst udenom. Jeg tager en ekstra dem her med, for nok han nu kommer op. Jeg ræser ham. Nå, han... Nå, nice, okay. Jeg er flere her. Er der flere? Der er en for mig med Mookie. Jeg skal reload! Jeg skal reload! Det er lige shit. Hvor er det, jeg kaster mig? De er døde, de er døde. Okay. Ja, ja. Okay. Okay, han dodger min trap, ham der. Jeg bruger... Ej, helt vildt, oh my god! Ja. Man skal bare lige give mig en chance. Og det første gang i spillet, de også har haft et item, der har været så broken i så lang tid. Ja. 100%. Åh, oh, fuck. Kom så, kom i. Der er folk mange steder. Godt kaldt. Kæmpe godt kaldt, faktisk. Ja, man kan ikke ræmme med det lort her. Der er 3-4 mand på mig, eller sådan noget. Jeg gør mig. Ja, kommer. En nok. Jeg har ikke intet liv for mig, hiv. Hiv, hiv, hiv. Det er okay. Kønne, dæk os. Ja, for nok, det prøver. Tror du... Jo, det får du sådan en lov. Han står i det. Der er en, der er nok derinde. Eller har jeg fået? Ja. Det er her! Der er en lige på mig. Kære med minigun! Jeg kommer. En nok til her. Han stikker ham. En lige over. Køn. Lige over. I need help. Kom her. Oh, jamen, jeg er der. Jo. Hvad? Hvor er det? Han er ikke med skjold. Han er bag. Han er ikke med skjold. Han er også siden. Det er den fungerer ikke til no-scopes. Det gør den der. Jeg har ikke flere skud. Åh, oh, nej. Han er skjold. Han er ikke med skjold. Men han har shotgun. Jeg har ikke flere skud. Hvad fanden sker der? På mit kort, der var der nogen, der burde være sådan rimelig lukket. Drenge, jeg er kamufleret. Oh, shit. I kan ikke finde mig. Oh shit. Husk. Oh, hvorfor står du lige ved siden af? man kan ikke se mig. Næsten ikke. Man kan her. Det er lort, det der. Jeg ved ikke, hvordan man kommer op de forskellige steder. Det er så sygt irriterende. Du skal se, hvor du skal parkour for at komme derop. Heroverfra. Parkour. Og det kan jeg ikke finde ud af. Parkour! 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 Der ligger en infantry her, hvis jeg mangler en. Også jeg drift. At have
jeg gad godt at have Fortnite på dansk. Sexskyder. Og det er sagde dumt. Rifty. Eller revne i en flaske. Hvordan siger man så assault rifle på dansk? Hvad hedder det på dansk? Fordi assault, det er sådan noget overgreb, er det ikke? Overgrebsrifle. Ja, det er et ord. Ej, det er lidt uheldigt ord. Det er super voldtægtsvåben, altså. Voldtægtsvåben. Voldtægtsvåben challenge. Nej, jeg tror, vi holder den der. Det er monetized. Åh, så er det dobbelt op. Person går dum. Og den er ikke. Og den er, han er ikke noget skørt. Okay, så bliver jeg bare blæser af den. Jamen fedt. Krabbe shotgun. Åh, er det lige okay. Bønne, eller hvad hedder han på, ham på dig? En pump. Jeg ved ikke, hvad far. En pump. Og en infantry. Han havde også to pump. Hjælp! Jeg havde to. Ui! Ikke hjælp! Jo, hjælp! Ui! North is the best! Around! I'm the best! Jeg kan intet høre fra North is around! Der er bare fuldstændig. Shut up, nu fik. Jeg har kastet et skjold, der er en, der sidder resten i skjoldet. Go, okay, go, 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 go. Go! Jeg har nades! Go, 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 der er to mennesker derinde. Vi no-scoper ham! Der er en, der kommer ud der, gør han, ikke? Jeg no-scoper ham, ikke? Han ramte det, to og fjerde skjold. Jeg er død. Han nok i marinade. Ja, yeah, vores spin. Han nok i to marinade. Nice nu. Høster en anden. En, der står lige med fødselen. Han er lige på mig. Yeah. Han har intet liv. Det er nogen akavet våben der. Ja. Fuck, jeg havde den her challenge. Det er virkelig øst, når man ikke får gode våben. Jeg synes altså bare, vi skal ud herfra. Men man får jo ikke gode våben. Vi skal have nødt til at få en shotgun. Altså, vi kan ikke få nogen ekstra våben, hvis der vi går ud herfra for det. Nej, vi nu skal få den der for en shotgun. Rigtigt, men vi kan gå herud, eller ud herfra, fordi jeg hader at være herinde. True. Der er ulækkert og klamt. Ja. Det bliver så ulækkert. Det tager alt det sjove væk fra det her spil. Der er double barrel! Tak, den skal jeg bare have. Fandt en kiste, der var lort. Fondok, den skal du lige destruere den der. Aldrig led. Fondok. Fondok. Det her, det er the one funder. Jeg skal ikke udlægge det. Jeg kan mærke, at det er ikke så sådan. Nej, det her. Nej. Hvad laver du, Dims? Ja. Kunne de da dræbe mig? Ah, du kan miste 100 HP. Eller skjold. Åh, okay. You're crazy. Så må du jo lytte til os, når vi siger, at du skal ikke gå imod. Asher, der er 30 HP. Nej, han kunne ud af. Fuck, jeg havde ham trapped, eller? Kønne? Ja, kom. Jeg er død her. Ingen nok. Jeg er nok også en. Der er en på mig. Tror jeg. Du holder lige øje med den. Der er en nok til os. Vent. Jeg står stille. Der kommer en til, Saki. Der kommer en til. Ja, men jeg er død her. Fire. Der er to forskellige. Der er en oppe. Oh, han er næst. Okay, han rammer super. Auto, jeg gætter op her. Har vi getting in? Jeg er sådan halvvejs. En mil op på taget. Ja, hvor fanden kommer længere op fra der? Fælde. Han er ud. Han nok. Hvordan gør det? Han har den, han nok. Nice. Sidste. Han er op for mig. Åh, det er sådan en kæmpe fyr. Vi kan jo ikke miste ham. Please, de lige har en double barrel. Altså, kom. Ej, hvad? Okay, der er der mere. Der er jo flere. Kan du ikke tage den der? Jeg har også lidt minis her. Oh my. Nå, har du? Skal du. Hvad er nu, Kana? Jeg kan ikke gøre noget. Jeg har den der bog der. Nej. Oh my god. Hop og hop lige fra tårn, du. Hvad var det? Giv mig lige luften, tak. Tak. So smart. Skal jeg bare ikke lande på pæl der? Jui. Ja, jeg er død med en. Men så tager jeg... Har du fundet en grå infantry? Nå ja. Ej, fedt, der ligger en der.
Wow. Det var ikke min vej. Fuck. Ja. Åh, så bliver third party, og så kan... Oh my god. Han er ikke noget. Han er nok. Han er blue. Very nice, boys. Ja. Det er ude. Så kom. Han ramte 5. Han tager nice. David, hvad laver du, mate? Ja, ja, ja. No shotgun. Kønne. Hvad? What? So stupid. Så nu er der bare en golden double barrel. Den gik meget et med gulvet af en eller anden grund. Jeg skal lige min finde de her. Men der... What? Jeg så troede, der kom en grå infant. Okay. Det var du absolut sjov med mig, mand! Jamen! Jeg gider ikke mere. Jeg er dårlig. Men det der, det gider jeg jo ikke, når folk de kommer og stormer mig på den måde. Jeg ramte ham 50. Nok en eller noget. Okay, det er en, ja. Ja, en anden ting, man. Nice. Og det er tæt for to. Jeg har et launch pad. Men jeg kunne lige gå ind i Grease, jeg får fuld HP. Ja, vi skal ind og danse. Kom med taco time. Jeg tror ikke, at lige noget, for jeg skal lige... Sådan! Det er lidt tæt, det er jo. Det gik stærkt. Jo. Det var da ikke 10. Her. Det var da meget mere. Den giver 20 sekunder. Nå, 20 sekunder. Nå, så er det da en grise, det. Nej, det er tacoen, der giver 10 skjold, når man spiser dem. En nok her. Okay, jeg synes, det er lige oven på mig. Kommer ned. Kommer ned på mig. Han har ramt en del. Shockwave igen. Ja. Netop. Er der ikke noget skjold? Kommer. Nice. Den piker derovre nu. Ja, de sidder alle tre. Der sidder også en i den boks tæt på, og så sidder der to hen bagved. De tre, og så er der en mere eller andet sted. Rammer ham med en stink. Okay. Han bliver ramt for 25. Se, der er ikke nogen skype i sig. Der sidder to der nu. Okay. Ja. Get stinket lige på bålet. Det er trælsbål, det der. I fang. Sidste... This is the one. Ui. This is the one. Men de bruger ved med bålet. Og du ikke bliver en er på en del. Der sad en der alene. Han dræbte nok der fall for 37 meter. Han fandt, ej, for helvede da. Han fandt ud af det bjerg der, sikkert, hvor de sidder. Og prøv at komme af for de her stinks. Er det jer, der bygger, eller hvad? Jeg bygger lige sådan af. Hvad med deres mate? Han ligger stadig bare ned. Han har hoppet hele vejen ned. De kunne ikke tage en mere, der døde fall. Mate. Nej. Fall damage er ikke godt mod jer. Jeg tror, der er nok, der fall dernede, sikkert. Eller hvad? Det tror jeg. Ja, jeg prøver, så vi kan finde. Ja, den anden. Suckerskin er kommet ned. Han er nu. Han. Jeg bliver laset. Ui, der er en mere eller andet sted. Den anden er oppe et eller andet sted. Jeg prøver lige. Ja, jeg ser ham. Han er hvid. Der er kendt ud. Nice. En. Gamer tilbage. Og han sidder hvorhenne? Han er over nordvest. Han er ved mig. Hui. Han skal bare rushes. Nej, han skal rushes. Er det game, hvor han Fondok siger, han gider ikke det lort her mere? Du er ikke også en af mig. Absolutely in this. What? Det har været throw potential, men altså, se mig lige nu, altså. Kan vi få en replay på den, altså? Nice. Det var godt, du lige fik brokket dig for, at du ikke gad mere, hva'?